Ja, kan I høre mig? Det går tydeligt igennem. Jeg tror lige, jeg fjerner fra spotlightet der. Det er også pænt på den der meget flotte logo. Velkommen til. Mit navn er John Nyborg. Jeg er politiker i Fredericia og har haft den fornøjelse af at være formand for Naturpark Lillebælt i et år. Og det er jo sådan, at den går på skift. Altså, det er næsten helt cirkulært. Det er jo sådan, at den går på skift med de tre kommuner, der hedder Fredericia og Kolding og Middelfart. Og lige om lidt, så skal Middelfart faktisk overtage formandskabet. Det er jo så Jørgen, hvor du er. Du sidder lige der. Og Jakob og jeg, der sidder i det, der hedder forretningsudvalget. Og du må vente lidt endnu. Vi er alle sammen virkelig engagerede i det her. Har været engagerede i det. Jeg er faktisk rigtig, rigtig glad for at have været formand. Og rigtig, rigtig glad for at have overtaget det. Og jeg er også glad for, at vi fortsætter med det. Fordi det, der drejer sig om, det er faktisk vores Lillebælt, Naturpark Lillebælt. Som jeg gerne går rundt og siger, hvis folk ikke ved det, det er altså Danmarks største naturpark. Og jeg plejer at sige det, naturpark brandet er nok større i udlandet end i Danmark. Vi bør gøre mere ud af det i Danmark, specielt omkring Lillebælt. Fordi det er altså noget, som vi kan gøre noget ved. Vi kan lave det her regenerativ turisme, nogen vil kalde det rekreativt, det hedder regenerativ turisme. Og det er der på grund af, at vi faktisk har et samarbejde omkring det. Og samarbejde er nøgleordet. Så derfor vil jeg også sige tak til alle jer, der sidder her. Alle jer, der måske ikke sidder her, men også er med til at skabe den her Naturpark Lillebælt. Med til at skabe en plan, som jo har gjort, at vi er blevet fået genmærkning. Det er små som store indsatser. Det er jer, der har filmet fiskebørnehaver. Yderst interessant. Det er jer, der er partner. I, der er frivillige guider. Til jer, der er med smag på Lillebælt. Og til alle de her skoleklasser, som arbejder med Lillebælt som unge naturparkambassadører. Det er faktisk ret vigtigt, at vi kommer ned og får gang i skolerne, de unge mennesker, som er en del af det her. Og de vil gerne. Stort tak til alle jer, som bakker op om vores mission. At vi sammen skaber en naturpark, der er en naturbalance fyldt med et hav af gode oplevelser. Vi må sige, at det her startede i 2017. Det gjorde så også, at vi her i 2022 skulle genmærkes. Og det fik vi faktisk næsten som en julegave. Vi blev nemlig genmærket. Og det gjorde vi simpelthen fordi, at godt stykke arbejde fra jeres side af, alle inputs, alle borgere, der deltager det, med de medarbejdere, der sidder og arbejder på det, vi fik faktisk udmærkelse for den. Jeg vil sige, det er så flot. Og det er igen samarbejdet. Vi har den frem til 11. december 2027. Det er sådan, at de 5 år, vi nu har været i gang her, eller på de første 5 år, der har vi opsat 56 fiskebørnehaver. Vi er i gang med at lave 2 stenrev, som i øvrigt var rigtig flot input fra din side af Niels Ole med film og det hele, på, hvor man så, hvordan man lavede stenrev. Stenene kom fra Norge. Krabbefiskeri, forskning og formidling om havmiljøet. På de 5 år har Naturpark Lillebælt og netværk opnået tilsagn ved 22,2 millioner kroner til projekter. Hertil kommer faktisk, at en del foreninger også frivillige har brugt naturparken i ansøgning for eksempel til vinterbadefaciliteter. Ikke mindst jer, der bruger vores naturpark logo faktisk til at kunne lave nogle oplevelser. Det er jo det, vi lever af i virkeligheden. Det er, vi samarbejder omkring det. Det er partnerskabet. Jeg vil sige, at jeg kan være ked af at overgive formandskabet. Det er jeg faktisk ikke, for jeg synes faktisk, det er fantastisk også, at vi kan arbejde videre. Men nu skal jeg overgive formandskabet til dig, Jakob, til Middelfart. Og det er sådan, at vi har en tradition. Det er, at vi har sådan en fisk her, som skal med videre. Vi kalder det, altså, det er jo ikke en sparefisk, men det er for, at vi skal spare op til flere naturprojekter. Og jeg skal lige lægge nogle penge i, det plejer man at gøre, så du får lige nogle penge i her. Klingende mønt. Tillykke med formandskabet. Tak. Og den bliver overlevet til dig. Har du en hammer? Samarbejde både med dig og Jørgen, som jeg stod og snakkede med Jørgen lige før, hvor vi blev enige om, at bare vi gør det halvt så godt som dig, så skal det nok blive godt. Mit navn det er Jakob Bjørnskov Nielsen. Jeg er formand i Middelfart Kommune i det udvalg, der hedder Klima, Natur og Genbrugsudvalget.
Jeg er 43 år, og jeg bor her i Brandrup rent faktisk, hvor jeg bor sammen med min kone og min datter, og forhenværende, og ikke forhenværende, men også min bonusdatter til for nylig, som nu er flyttet til Odense. Og der kan man jo sige, at det er altid ved modet, når de store flytter hjemmefra, men hold da fast, for det er også positivt med alle de der besparelser, man får ved den energi, der er lige for tiden. Det er simpelthen været fantastisk. Jeg har nu i knap et år varetaget rollen som formand i Middelfart, og jeg må også sige, at det har været en stejl og meget spændende læringskurve. Jeg har i den her tid oplevet, hvordan at det pres, som vores natur, altså både det til vands og til lands, hvor meget og det pres det er, og hvor meget det fylder i borgernes bevidsthed. Derfor så har det været spændende at følge arbejdet i Naturpark Lillebælt på tæt hold. Og derfor så har det var også med lidt en form for misfornøjelighed, at man så læste, hvor meget natur og biodiversitet fylder et nydannet regeringsgrundlag. I dag der fejrer vi det nye år med at tage en vigtig dialog om havmiljøet. Naturpark Lillebælt har Lillebælt og havet som kerne. Her findes en natur og en biodiversitet, som ikke kan byttes for noget i verden. Vores bosætning, vores turisme, det afhænger af denne natur. Vi vil gerne have marsvin og fisk i Lillebælt, men vi skal også ændre vores adfærd. Vi ved, at det tager tid at ændre adfærden, og det skal gøres, og der skal gøres flere ting. Vi har måske brugt 100 år på at forurene havet og miste en masse arter. Og det vil nok tage lige så lang tid at genskabe det. Jeg tror, vi både skal skabe et mere rent havmiljø og samtidig øge levestederne. For eksempel ved fiskebørnehaver og stenrev. Og så viser vi vejen for at få noget mere biodiversitet. Jeg glæder mig til at høre aftenens oplæg, så velkommen til Flemming Gert, som er chefkonsulent ved SEGES, og til Karen Timmermand, som er der, og hun er professor i det, der hedder, skal jeg se her, Sektion for Kystøkologi i DTU i Aqua. Er det rigtigt? Hold det op. Og vi skal høre om, hvilke presfaktorer der er på Lillebælt, og hvilke indsatser vi skal i gang med for at få et bedre havmiljø. Og jeg glæder mig til at høre de forskellige perspektiver, og jeg håber, I vil deltage her fra salen i den efterfølgende dialog om de løsninger, som vi sammen kan gøre. Så slutter vi her kl. 20.30, og jeg håber på, at vi får en rigtig god aften. Og så får Bessole ordet, og vi fører os videre, indtil vi er færdige. Ja, tusind tak. Jeg hedder Niels Ole, og jeg er sekretariatschef i Naturpark Lillebælt. Velkommen til alle sammen. Dejligt at se så mange mennesker, der er interesseret i at høre om Lillebælt. Jeg skal lige teste en gang, hvis jeg nu bare gør sådan her. Yes, det har vi på aftens program. Og hvis man har lyst, så må man tage kaffe og kage. Er det ikke bare, når man har lyst, man gør det? Eller hvad siger vi? Så skal vi det. Ja, okay. Så må jeg gøre det lidt hurtigt så. Og så kan I tage kaffe og kage, fordi jeg tænker, Flemming kommer først på, og så kommer Karen på bagefter. Men måske skal man lige have en kop kaffe med til Flemming på hans indbords. Altså, det er ikke fordi, det er slet ikke det. Det var slet ikke sådan ment, Flemming. Det er jo på din bekostning. Undskyld. Ja, jeg vil lige give en hurtig status på, hvad vi laver i Naturpark Lillebælt. Så her har vi Danmarks største naturpark, samarbejde mellem tre kommuner, 370 kvadratkilometer og 56% af beskyttet natur. Missionen for os, det er, at vi sammen skaber en naturpark med en natur i balance, som er fyldt med et hav af gode oplevelser. Så det er det, vi alle sammen, mange af os, som arbejder med det, det er det, vi arbejder for. Og det gør vi især ved at lave en masse projekter sammen. Vi går ikke ind i som naturpark og laver ny lovgivning eller laver nye regler, men vi prøver at lave projekter og på den måde skabe forandringer frivilligt og i samarbejde. Så nogle af de ting, vi gør sammen, det er jo blandt andet i Naturparkrådet, hvor der er forskellige interessenter. Vi har nu 33 turisme- og oplevelsespartnere, og vi håber på at blive ved med at stige i partnerordningen der.
Vi har netop i 2022 fået de første producenter i det, der hedder Smag på Naturpark Lillebælt. Så har vi 7 lokale naturparkguider uddannet også. Vi har en hel flok af frivillige venner. Vi har vild madguider, som vi har uddannet. Vi har virksomheder, som samarbejder med os. Vi har nogen, der leverer sten til os. Nogen, der støtter BioHots opsætning. Og vi samarbejder med spildevandsselskabet i Fredericia for eksempel. Så vi hele tiden øger vores netværk i naturparken. Og så har vi selvfølgelig vores 3 kommuner, vores kollegaer, vores visitor og vores destinationer, som vi arbejder sammen med. Og her har vi nogle af de frivillige. Der er Lars blandt andet, som er ude og i gang med at filme et fiskebørnehave, så vi finder ud af, om de virker. Samarbejder med D2 Aqua. I kan se, hvordan skabelonen er der, hvordan man filmer dem. Og den næste, der har vi også nogle frivillige, som er ude og mærke smolt, altså de små havørred, som vi mærker hernede, lige hernede ved Varebjerg. Og så har vi nogle frivillige, der sejler rundt med nogle studerende fra D2 Aqua, og finder ud af, hvorhen svømmer de her smolt rundt ude ved Varebjerg lige nu, her i foråret. Og så laver vi et stenrev, det er vi ved at lave nu. Og så ser vi om 2 år, hvordan ørrederne så bevæger sig. Fordi vi forventer så, at de vil være ved stenrevet næste gang. Så vi er godt i gang, og vi takker meget for jer, der yder en indsats i det regi. Her har vi vores smag på Naturpark Lillebælt partner. I kan få dejlig honning, gin sågar og dotty og spejpølser. Vi håber at se mange flere i det nye år også. Og så de der 2 stenrev, jeg lige vise, hvor det er. Vi er jo her ved Branderup nu, og vi laver et smoltrev her, og et torskerev dernede. Her er et billede, det her fra sidste uge, hvor de er i gang med at bygge ved Varebjerg. Og jeg fik selv fornøjelsen af at komme ind på skibet og fik lov til at stå i styrehuset. Jeg styrede ikke kranen eller noget, men jeg fik fortalt, hvordan det foregik, og det var rigtig spændende. Men I kan se der, hvordan de hele tiden beamer og kan se, hvor stenene ligger derhen derude. De er meget dygtige, dem der arbejder med den. Men det er vi i gang med, at vi forventer at blive færdige her til 1. april. Her er også noget andet, som er sket i 2022, det er, at vi får de første resultater på lytning af marsvin nede i det, der hedder Tybrinvi. Alle de her stationer, det er Aarhus Universitet, der simpelthen lytter efter marsvin. De lytter efter det, der hedder PPM, Positive Purpose Minutes, positive marsvineminutter, kan vi oversætte det til. Og der kan I altså se, at der er en del marsvin sådan op i den nordlige del af Tybrinvi. Men hernede, hvor vi faktisk bygger stenrev, der er faktisk ikke særlig mange ppm. Og nu bliver det spændende at følge. Nu bygger vi stenrevet nu, og så ser vi så i 4 år, tror jeg, de vil have lytteposterne derude og finde ud af, kommer der så flere marsvin omkring stenrevet. Det bliver interessant at følge. Og her er bare et kort over nogle af de tiltag, som der kommer. De marine tiltag, som vi laver i Naturpark Lillebælt sammen med kommunerne. Vi har nogle rigtig dygtige naturvejledere, som arbejder med vores skoleelever. De har faktisk både lavet ture og haft nogle skoleelever undervist. De har haft 1650 deltagere med på ture, og 1670 skoleelever har de lært om Lillebælt. Og de har lavet sådan noget fantastisk materiale, som de bruger i undervisningen. Vi kan lige se her på det næste billede noget af det, de har. Det er for eksempel sådan en grejkasse der med udstyr. Vi har en undervandsdrone, så de kan prøve at se, hvordan det er været nede under overfladen, uden selv at skulle være våde. Vi har en snorkeltrailer. Vi har gennemsigtige kajakker, altså måder, hvorpå vi kan formidle om havet. Vi har også lige sat en lille grejkasse op hen på bordet der, som I kan kigge på senere. Vi kan se, hvad det er for noget. Yes, så vil jeg sige flot gået af vores fantastiske erhvervspartner, I har formået at samle 50.000 kroner ind til Marsvinefonden, det vil sige til nye fiskebørnehaver og nye stenrev, ved at sælge de her fantastiske tøjdyr, marsvintøjdyr. Og I skal endelig ikke holde jer tilbage, I må endelig købe nogle flere. De er til salg herovre. Man kan bare trykke mobile pay, og så støtter man et godt formål. Ja, et nyt projekt, vi går i gang med her nu faktisk, det er et projekt om regenerativ turisme. Sammen med vores visitor og vores destinationer. Vi glæder os meget til at teste det sammen med vores partnere
og prøve at finde ud af, hvordan kan vi faktisk samle skrald eller plante ålegræs, så at turisterne synes, det er sjovt. Det vil vi prøve at teste af her de næste 2 år. Og til sidst, så det sker også i 2023, jeg kan ikke nå at fortælle det hele, vi skal, men vi kan se, at vi skal til at lege med det, der hedder VR-briller, sådan at børnene måske kan se i klasselokalet, prøve at komme ned under lillebælt og se, hvordan det ser ud i 360 grader. Så skal vi have flere ture på programmet igen, og vi skal med på nogle events på Klimafolkemøde, og Fredericia og Kolding vil vi stå og være synlige. Vi skal synliggøre naturparken, og det gør vi jo rigtig meget via sociale medier og kommunikation. Og så vil vi rigtig gerne have en naturpark venneforening op at stå. Det håber jeg, at det lykkes her i 2023 med vedtægter og det hele, og vi kan begynde at samle noget kontingent ind til den venneforening. Og så er vi meget spændt på en ansøgning til noget, der hedder Liv i Lillebælt, hvor vi får svar fra Veluxfonden her i marts, hvor vi søger sammen med 11 kommuner rundt om Lillebælt om flere midler til marine tiltag. Det bliver rigtig spændende. Og den sidste, det er, vi har hørt, at der kommer en marin naturnationalpark til Lillebælt. Vi ved ikke så meget endnu, men jeg vil sige, at vi har en rigtig god dialog med Miljøstyrelsen. Men dem, der sidder i Miljøstyrelsen, de ved heller ikke så meget endnu. Vi skal lige have nogle politikere der, den nye regering skal lige finde ud af, hvad er det, de vil med de her nye marine naturnationalparker. Det glæder vi os til at høre meget mere om i det nye år her. Det var det. Så er der lige hurtigt 5 minutters kaffe, kage, afhentning. Vi har ikke så meget tid, så værsgo lige gå op. Jeg vil gerne byde velkommen til Flemming. Tusind tak, fordi du kom, Flemming. Værsgo. Jamen tak for det. Ja, tak fordi jeg måtte komme. Mit navn det er Flemming Gert, og jeg er chefkonsulent for vandmiljø på SEGES. Og SEGES er en vidensinstitution fra landbruget, som er en non-profit virksomhed. Og hvorfor arbejder vi med vandmiljø? Men det gør vi, fordi det er vigtigt for landbruget, og det har vi gjort i mange år efterhånden. Og vi har beskæftiget os mere og mere med vandmiljøet. Og for nogle år siden, tilbage i 2018, der begyndte vi også at kigge mere og mere på, hvordan tilstanden var i forskellige fjorde. Og det har egentlig udviklet sig, fordi der viste sig at være et behov for at kende tilstanden rundt omkring. Og noget af det arbejde, vi har lavet, det er blandt andet en rapport for miljøtilstanden i Lillebælt, og der ligger nogle eksemplarer derovre, man kan hente, og ellers så kan man sende en sms til mig, eller en mail til mig, og bede om at få det i pdf. En af forfatterne på den her er her i øvrigt, Tobias, og han har lavet en masse analysearbejde, og han er nu nede i Fredericia Kommune, så I har en masse kompetencer hernede faktisk. Yes, lad os komme til videre til, og jeg har en pegepind her, den får jeg sikkert brug for. Sådan, en stor stav. Miljø eller presfaktorer, det er faktisk et ret kompliceret emne i forhold til det her fantastiske område, I har her nede ved Lillebælt, fordi det er et kompliceret gennemstrømningsområde. Så det er ikke bare lige så simpelt som, at der kommer nogle næringsstoffer fra Kolding Å, og så er det det. Det er mere kompliceret. Jeg snakker næringsstoffer, fordi næringsstofferne, kvælstof og fosfor, det er det, der giver eutrofiering, og det er det, ligesom, der er koblet tilbage til landbruget. Så det er det, jeg vil tage udgangspunkt i her. Men jeg vil også starte lidt med det store billede, fordi at, det er vigtigt at forstå strømningsforholdene og dynamikken osv., fordi det er ikke kun det nære opland, der påvirker tilstanden. Så der er et meget mere kompliceret billede, og det vil jeg prøve ligesom at zoome ud, og så zoome mere og mere ind, og til sidst også komme med nogle
anbefalinger til, hvad man konkret kan gøre i forhold til næringsstoffer så, fra det nære opland. Men først kan I se her Danmark, og I kan se Nordsøen og Østersøen, og hvad hedder det, farverne der viser saltholdigheden. Så herude i Nordsøen, der har man 30-33 promille, og inde i Østersøen, der har man de der 28 promille. Og herinde, der er der et overskud af vand, fordi det regner mere i hele oplandet, så det skal ud. Og der kan man bare se, at det på farveskalaen her, at øerne her, det virker lidt som en prop i systemet. Og det er jo også derfor, at man får de her forhøjet vandstanden. Det vand her, det fluktuerer sådan lidt frem og tilbage, men altså i store træk, så løber det ud i overfladen, og så løber der salt bundvand ind, og det er også det, man kan se, at det er lidt rødere hernede, der er simpelthen løbet noget salt og vand ind. Næste. Og det er også meget skematisk sat op her. Vi har Nordsøen herude med det salte bundvand i bunden. Vand er jo tungere end det ferske, så det ferske vand strømmer ud i overfladen, og når det strømmer ud, så sker der det, altså sådan at dynamikken, at så tvinger det egentlig en bundstrøm ind, så der er konstant en bundstrøm ind her. Næste. Ja, og hvad hedder det? Det er en ret store mængder, vi snakker om, der løber ud. Den ferskvandsmængde deroppe, det er det, der kommer fra Danmark og Sverige, løber ud i Kattegat. Og der kommer selvfølgelig også mange næringsstoffer med det. Der er mange næringsstoffer, der er her, og der kommer også mange næringsstoffer her alene. Prøv næste. Og alene om sommeren, så er det estimeret, at der kommer omkring 40.000 ton nitrat med det her næringsrige bundvand ind i hele Kattegat, Østers, eller hvad hedder det, regionen her, og hvad hedder det, bliver blandet op i det her vand her. Det er selvfølgelig en ganske betragtelig del. I den samme periode om sommeren næste, så kommer der, alene fra dansk land, der kommer i størrelsesorden kun 60.000 ton i sommerhalvåret. Størstedelen kommer 6.000 ton i sommerhalvåret. Størstedelen af kvælstoffen fra dansk side kommer om vinteren. Og det skal man selvfølgelig også huske i regnskabet, det kommer jeg tilbage til. Men videre, næste. Det er for egentlig at sige, det bundvand, der kommer fra Nordsøen, det spiller også en rolle helt ned i Kattegat. Det her, det er uorganisk kvælstof i bunden på en station, en målestation, lidt nord for Lillebælt. Og der kan man se, at niveauerne er højst om vinteren, og så falder de, når vi når hen på sommeren. Men selv herhenne på sommeren, så er det ret høje værdier. Så det her næring, det er rigeligt, hvis det bliver blandet op i overfladen, så er det rigeligt til, at det kan give vækst. Hvis vi kigger på en station lidt sydligere, ned på bredningen, der har vi nogle lavere værdier. Og hvorfor har vi så højere værdier nord for snævringen end syd for snævringen? Det er der formentlig en forklaring på, fordi at den her snævring, den skaber en turbulens, så der ligesom er en blandingsmaskine. Og det er egentlig vist ret godt. Det her, det er kopieret fra en videnskabelig artikel af Lars Lund Hansen for nogle år siden. Og det man kan se, det er, at de har ligesom lavet et transekt heroppe fra, og så hele vejen ned igennem. Og det I kan se, det er så den nordlige del, der har man lavdeling. Tydeligst her med saltholdigheden, man har salten i bunden, og så når man når ind i snævringen, jamen, så bliver vandet blandet op, og næringsstofferne kommer op i overfladen, og det her det er så algemængden, og man får så et maksimum herop. Og det er en af de processer, der gør, at det er, hvad skal man sige, at selv næringsstoffer langt fra har en indflydelse. Jeg vil ikke lige nu her sige tal på, hvor meget det betyder i forhold til det nære opland, men det er en af de faktorer, som betyder noget, og som selvfølgelig er meget svært at gøre noget ved lokalt. Så der skal man have
et internationalt perspektiv, og man skal også have et nationalt perspektiv. Vi kommer tilbage til det lokale perspektiv. Næste. Jeg har også kigget på de transporter, der er af vand i Lillebælt, og det er jo ganske betydelige mængder af vand. Det her det er tal fra DHI's modellering, som ligger til grund for vandplanerne, hvor de har regnet på, hvor meget vand, der flyder igennem Lillebælt. Og I kan se, det er ganske mange kubikmeter. Næste. Og hvis man regner, kommer nogle koncentrationer på, så kan vi få nogle ganske betydelige transporter af næringsstoffer, der løber frem og tilbage gennem bæltet. Jeg har sat tilførslen på fra oplandet, for I kan se sådan lidt relativt, hvor meget det ene og det andet betyder. Og der er det klart, eller der kan I se her, at om vinteren så afgiver oplandet, altså det nære opland til Lillebælt, det afgiver mere, om sommeren afgiver det mindre, og så stiger det igen om efteråret. Så det betyder noget, men det er set i relation til de store transporter, så er det ikke, så kan man sige, så kan man ikke redde Lillebælt ved at fjerne, tilførslen direkte fra det nære opland. Næste. Hvis vi kigger lidt på tilstanden, hvordan har den ændret sig gennem tiden, så er en af de måder, man kan følge det på, det er ved det, der hedder klorofyl, som er et proxy for, hvor mange planktonalger der er i vandet. Og det har man gjort siden 80'erne, så derfor så kan man inddele tidsserien i sådan nogle 10 års perioder, hvor den grønne, det er 80'erne, og der ligger den højst, der er flest alger, og så går det egentlig bare den rigtige vej, kan man sige, gennem de her 40 år, så er der blevet færre og færre alger. Så noget har man jo absolut gjort rigtigt. Det her det er det miljømål, der er sat op af Miljøstyrelsen i samarbejde med vidensinstitutionerne, så man er ikke helt i mål. Noget af det, som kan give lidt panderynker, det er, at I kan se, at der er også sket en udvikling i det, der hedder sommer- eller forårsopblomstringen. Det er på det tidspunkt, hvor det begynder at blive lys, og der er stadigvæk rigeligt med næringsstoffer, så har man en kraftig opblomstring. Og det, I kan se, det er, at den seneste 10-årsperiode er faktisk der, hvor man har den højeste algeopblomstring. Og det giver jo ikke mening, fordi at i den periode altså, er der jo kommet færre alger. Og nu er jeg ikke algeekspert, men noget af det, man har drøftet, det er, om der er nogle andre alger. Har klimaændringer betydet, at vi kan have nogle andre alger, eller hvad der sker? Vi har set det andre steder, at med stigende temperaturer, så er der nogle alger, der trives bedre om vinteren. Og hvis algerne lige pludselig kan vokse om vinteren, så har vi et meget, meget seriøst problem, for lige meget hvad vi gør, så har vi rigeligt med næringsstoffer om vinteren. Så det der, det er måske noget, hvor man kæmper mod klimaforandringerne. Næste. Det her, det er, hvor klart vandet er, altså sigtdybden. Og der kan man se, at den ringeste sigtdybde, altså hvor man kan se ned i vandet i en 4-5 meter, det var i 80'erne, og så er der jo sket en forbedring. Men egentlig ikke den store forbedring. Af en eller anden grund, så ser det ud som om sigtdybden sådan stiger lidt i løbet af gennem året, men gennem de der 30-års periode er det ikke synderlig stor forbedring, og derfor er forudsigelsen også, at I skal nok ikke regne med, at I får ret meget mere klart vand. Altså hvis forbedringen ikke har været større over de sidste 30 år, så skal man nok ikke regne med mere end en halv meter mere klart vand inden for de næste 10-20 år, eller hvad ved jeg deromkring. Så I skal ikke gå ud fra, at I lige pludselig kan få ålegræsset markant længere ud, end det er i dag. Det er egentlig budskabet med det. Yes, næste. Så er der en lidt kompliceret graf her, og jeg skal prøve at forklare den, men det handler egentlig om, hvad er det for nogle næringsstoffer, der styrer væksten af alger, og der er der jo blevet diskuteret mange gange, er det fosfor, er det kvælstof, er det begge dele, og her har jeg har prøvet sådan at lave nogle pædagogiske figurer, der ligesom kan forklare, hvornår er fosfor vigtig, og hvornår er kvælstof vigtig. Den første graf her, den viser egentlig bare algerne.
Og der kan I se, det er mikrogram per liter. Det stiger om foråret, og så falder det. Og hvorfor gør det det? Det gør det, fordi at vi har fosforbegrænsning. Det er den røde, der markerer det. Det er, hvor mange dage per måned, at vi har så lav fosforniveau, at det begynder at begrænse væksten af alger. Så når der er meget rødt her, så betyder det faktisk, at der er lidt fosfor. Det begrænser væksten. Der er så lidt fosfor, at det begrænser væksten. Og så kan I se her, der er lige sådan et, der er lige sådan en nedgang der, og så får vi lige en stigning i væksten af alger. Og så herhen, der er der så begrænsning af kvælstof. Der er mange dage, der er kvælstofbegrænsning. Og så falder algemængden igen. Og så når vi hen på efteråret, og så er der masser af kvælstof, der skylles ud i vandmiljøet. Og så stiger mængden af alger, indtil det bliver mørkt, og så lukker algerne ned. Så det her, det er sådan meget, meget typisk billede på, hvordan det kan være inde i en fjord. Og vi ser det i alle fjordene. Det første, der sker, det er en fosforbegrænsning, og så får vi en kvælstofbegrænsning. Ude i det åbne farvand, når vi kommer ud i Lillebælt, eller endda ud i Kattegat, så får vi kvælstof- og fosforbegrænsning på samme tidspunkt her. Men når vi kommer tættere på ferskvandskilden, hvor næringsstofferne kommer fra, så får vi den der differentiering, og I kan se, det her det er inderfjorden. Så skiller de lidt mere fra hinanden, og når vi når ud i yderfjorden, så samler de sig lidt mere sammen. Og I kan se, der er de næsten samlet, og vi får ikke den der peak op. Så det, der egentlig er budskabet her i forhold til fjordene, det er, at man egentlig skal satse både på en fosforbegrænsning og en kvælstofbegrænsning, så man ligesom får lukket den der ned så tidligt som muligt med fosforbegrænsning, og man får lukket det hul der, inden man får kvælstofbegrænsning. Så ja, næste. Så er der en anden ting, og det er vandskifte. Altså, hvor lang tid bliver vandet i fjorden? Det er jo ikke sådan, at man lukker næringsstoffer ud fra Kolding Å ud i Kolding Fjord, og så bliver vandet der. Og der er meget stor forskel på, hvor hurtigt vandskiftet er. Og det er noget af det, som er blevet diskuteret med i vandplanerne og hvad hedder det, i forskellige faggrupper deromkring. Og det er også noget, der bliver arbejdet med i et fagligt spor, tror jeg det hedder, under Miljøstyrelsen. Hvad for nogle fjorde har et vandskifte? Det er ikke noget, der er med i vandplanerne PT, men det er noget, der bliver arbejdet med som en mulighed. Og det har altså meget stor betydning. Lad os prøve at se. Det her, det er saltholdigheden i Kolding Fjord og i Lillebælt. Og Lillebælt, det er den grønne i top og i bund, og så er det Kolding Inderfjord i top og i bund. Og det, I kan se, det er, det hele, det kører i takt. Så når saltholdigheden er lav, ude i Lillebælt, så er den også lav ind i fjorden, og når den stiger der. Og hvorfor er det det? Jamen det er fordi vandskiftet sker i takt, så når saltholdigheden ændrer sig, og hele volumet ude i Lillebælt bliver flyttet, jamen, så bliver det også flyttet ind i Kolding Fjord. Og det sker så flere gange om sommeren, at man får skiftet vandvolumet fuldstændig ud i Kolding Fjord. Og det giver så også udtryk næste i form af, hvad er det så, hvor mange alger har vi? Og det man kan se, det er, at når man har en lav saltholdighed, så er det fordi, at så begynder ferskvandet sådan at brede sig. Og så giver det mulighed for, at man kan få alger. Og vi kan for eksempel se det her. Lad os se, det er den 17. i 6., Der kan vi se, der har vi den lave salteholdighed. Der er der stille og roligt vejr. Åen, den løber ud i overfladen, og vi har næringsstoffer. Og så får vi lige pludselig et peak af frisk saltvand ind, og bum, så er der nulstillet. Så har vi samme mængde alger som ude i Lillebælt. Alle algerne er skiftet ud og væk. Og sådan kører det gennem sommeren, afhængig af, hvordan vandet skifter ind i Kolding Fjord. Så vi har
et vandskifte der, hvor vandet måske er dage eller uger. Længere tid er det der, ikke? Yes. Og det er sådan set også noget, man kan... Altså, hvad betyder det så? Og det er beskrevet blandt andet i naturen i Danmark, at om vinteren, om efteråret, når udvaskningen og afstrømningen fra land er størst, føres der store mængder kvælstof og fosfor til fjordene. Det udledte kvælstof vil forblive i vandet som opløste kvælstofioner, altså nitrat, og i vinterhalvåret vil derfor i højere grad end fosfor blive skyllet ud af systemet end de tilstødende farvand. Og det findes der forskellige kilder på, altså, og der opfører kvælstof og fosfor sig forskelligt. Fosfor binder sig i højere grad til partikler, og når det kommer ud i fjorden, så sedimenteres det på bunden, og så bliver det gemt, til det bliver sommer, og så kommer der fosfor ud i vandet om sommeren. Kvælstof, det kommer ofte som ioner, som der står, og så fiser det bare ud af fjorden sammen med vandet. Og det giver simpelthen en anden dynamik og en anden tænkning af, hvordan man skal arbejde med fjordene. Næste. Og det kommer jeg lige tilbage til i form af mine anbefalinger til, hvad jeg mener, I skal gøre. Det her, det er så kravene i VP3. Der har vi bearbejdet dem lidt, så det er reduktion i den landbrugsbetingede. Hvad hedder det? Og så bliver procenterne lidt højere, fordi at vi har, altså de krav, der er i ton, har vi omsat til, hvad kan man reducere i landbrugets bidrag. Naturen bidrager også med noget, men det kan vi jo ikke. Vi kan ikke fjerne naturen, så hvis vi skal reducere 10 ton, så skal vi ton kvæl, så skal vi finde dem i landbruget. Og det betyder så, at der er en hel masse, ja, der er altså 28 kyster blandt, hvor der ikke er noget indsatsbehov. Og så kommer næste. Så er der 80 kyster blandt med altså meget forskellige indsatsbehov, der går fra 1 eller nogle få procent, og så helt op til 95% af kvælstoffet fra landbruget skal man fjerne. Og så næste. Og hvad er det for nogen, vi har deroppe i toppen? Nummer 1, det er Halkær Bredning op ved Limfjorden. Men nummer 2, det er faktisk hernede ved Lillebælt, at man skal lave seriøs kvælstofreduktion. Næste. Det er det her op, det er de her oplande her, hvor man skal reducere 87% af af landbrugets bidrag. Det bliver selvfølgelig ikke så nemt. Næste. Og hvis man kigger på, hvordan kan det så lade sig gøre, så har vi prøvet at estimere, hvordan finder man. Det er den samme graf her, men nu har vi prøvet at inddele i. Altså hvis man bare skal reducere 20%, så kan man nå det ved at lave virkemidler på dyrkningsfladen. Hvis man så skal reducere op til 30%, så smider man nogle vådområder, nogle minivådområder ind. Men hvis man så ryger over, så bliver man nødt til at introducere, brak eller skov eller permanent græs, det vil sige totalt andet end det, vi kender som landbrug i dag. Og jo højere procent vi kommer op, jo mere skal vi introducere det, fordi der er simpelthen ikke plads til det andet. Og når vi når helt herop, så er vi næsten op, hvor vi braklægger det hele. Næste. Næste. Sådan. Og så på landsplan, så betyder det så, at man skal ophøre på, 560.000 hektar med landbrug, som vi kender det i dag, hvis vi skal nå vandplanerne. Ja. Så det er en ganske betydelig udfordring, og særligt her i Lillebælt, hvor der er andre lande, eller områder, der går fri. Yes. Hvor lang tid har vi? Ja, det er 4 minutter. Okay, vi kører hurtigt. Lad os nu kigge på, hvad der så løber til. Yes. Så næste. Så er udfordringen, at vi har ligesom lavet de der reduktioner der var nemme, og nu har det ligesom stået stille i 10 år. Og det er jo ikke, fordi der ikke bliver arbejdet på det.
Der bliver gjort alverdens ting, der bliver lavet vådområder, minivådområder og forskellige dyrkningsting, men det er bare ikke særlig nemt at komme videre. Næste. Der var en rapport, der blev udgivet fra diverse institutioner, der viste, at kvælstoftabet fra rodzonen år 1900, det var 12 milligram. Det er, altså det, der tabes ud af rodzonen. Det er, hvad der svarer til økologisk landbrug i dag, og lidt under, hvad der tabes 14 milligram landbrug generelt i dag. Og det er en anden måde at illustrere på, at landbruget, der er ikke en masse at tage af i landbruget i dag. Ikke hvis vi dyrker jorden sådan fornuftigt. Der kan sagtens være hotspots og så videre, men der er ikke en hel masse at tage af. Men altså udvaskningen år 1900 til havet var noget lavere, end den er i dag. Og det skyldes især, at det regner mere i dag, og det skyldes især, at vi har mere dræn, og vi har færre vådområder. Og det betyder så, at vi har en noget større udledning. Det er egentlig hovedkonklusionerne. Yes. Og så er der det med fosfor. Der er det jo også sket en hel masse. Næste. Punktkilderne er blevet reduceret, og så står det ligesom stille. Næste. Men fra den diffuse belastning, altså fra det åbne land, der er faktisk ikke rigtig sket noget i de der 30 år. Og det er et af de steder, hvor man virkelig godt kan arbejde for at lave forbedringer. Det er det åbne land. Hvor finder vi de der fosforkilder henne? Yes. Og hvad så med punktkilder? Der er altid nogen, det er jo spildevand, der er problemet. Og den her graf viser det som i hvert fald på kvælstof altid bliver sagt. Jamen spildevand, det her det er årene derudaf. Spildevand i dag udgør jo kun de der 10%. Resten det er diffus, altså enten natur eller landbrug. Og det er, når vi kigger årligt på det. Men billedet ser lidt anderledes ud. Er det mig, der er? Nå. Når vi opdeler per år, eller per måned. Næste. Ja, næste. Hvis vi nu kigger på Sjælland og øerne, det er der, hvor det er mest tydeligt, der kan vi se, at spildevand ikke udgør ret meget i januar, så udgør det lige pludselig temmelig meget i juli. Hvorfor gør det det? Det er der to årsager til. Den vigtigste, det er, at drænene løber tørre på Sjælland. Og så bor der mange mennesker på Sjælland, så der er meget mere spildevand, end der for eksempel er i Nordjylland. Men i Nordjylland har de ikke ret meget dræn, der er vandløbende grundvandsfødte. Og det vil sige, at der løber meget nitrat til fra hele oplandet også, midt på sommeren. Og hvad så med Østjylland? Jamen det er sådan et eller andet midt imellem. Og der skal man selvfølgelig kigge på fjord til fjord, det varierer meget. Men pointen er, også her på egnen vil det være relevant at kigge på spildevand, fordi spildevand kan udgøre relativt meget midt på sommeren, der hvor fjordene er mest følsomme. Så det var egentlig pointen med det. Jeg tror ikke, vi har så meget tid, så vi hopper hurtigt videre. Vi skal til konklusionerne. De kommer nu. Bum, bum, bum. Bare videre. Yes. Så jeg har lige en opsummering her, og så har jeg nogle anbefalinger, og så er vi slut. Så Lillebælt, det er et gennemstrømningsområde. Andre kilder i og uden for Danmark spiller også en rolle. Næste. Kvælstof og fosforkoncentrationer stiger mod kilden. Altså, jo tættere vi kommer ind i fjordene, jo mere næringsstof er der. Og jo højere er klorofyl. I de åbne farvande og i Lillebælt, det fik jeg ikke vist så godt, det nåede jeg ikke. Men der har vi både fosfor- og kvælstofbegrænsning stort set på samme tid. Formentlig lidt mere kvælstofbegrænsning end fosforbegrænsning, men det betyder noget begge dele. Når vi kommer ind i fjordene, så skiller det sig ligesom ud, og så har vi fosforbegrænsning i foråret og kvælstofbegrænsning midt på sommeren. Næste. Vandudskiftningen i de fleste danske fjorde, den er hurtig, dage, uger, i enkelte tilfælde måneder. Og der snakker vi for eksempel sådan noget som Isefjord, der har et meget stort vandvolumen. Næste. Så hvis man skulle lave kvælstof sæsonregulering, kan man reducere kvælstof på nogle bestemte tidspunkter,
af året. Hvis man kunne det, altså praktisk, så ville det være relevant for Lillebælt, fordi at vandet, det kvælstof, der løber til Lillebælt om efteråret, om vinteren, det er det ikke om sommeren. Men man skal selvfølgelig have resten af det danske farvand og de forpligtelser, der er i de åbne farvand, altså Kattegat osv., det skal man selvfølgelig have med i regnestykket. Men i forhold til Lillebælt og fjordene, så er det vand, der kommer om vinteren, det er der ikke. Yes. Så hvis man kunne reducere kvælstof fra omkring maj og hen over sommeren, så vil man fuldstændig specifikt målrette kvælstofreduktionen til Lillebælt og fjordene. Næste. Reduktion af fosfor, det skal ske hele året. Fordi fosfor, det flyver ikke så nemt væk. Det ligger så mere på bunden, og så gemmer det sig til, det bliver sommer. Og VP3, det inkluderer så i øjeblikket ikke det her med vandskifter og sæsonregulering. Og jeg vil, mit gæt, det er, at det vil flytte sig ret meget, hvis man fik det inkorporeret. Og det er jo noget af det, som man overvejer meget bekendt. Spildevand betyder mere end hidtil antaget i den østlige del af Danmark. Nogle steder. Så anbefalinger, som jeg vil komme med, det var i forhold til det her område, reduktion af kvælstof, der vil jeg anbefale, at man også kiggede på spildevand, i hvert fald ikke glemte det. Nitrat fra landbruget, jamen kan man fokusere på at reducere det i sommerhalvåret, så vil det have størst effekt. I forhold til, hvor skal man så gøre det hen, der vil jeg anbefale, at man laver det, man kan kalde hotspot-undersøgelser i oplandet. Altså man prøver virkelig at bore ind og finde de kilder, der virkelig bidrager til noget. Og der findes jo en hel masse relevante virkemidler, dem har jeg slet ikke tid til at komme ind på. Og så lige den sidste med fosfor. Reduktion af fosfor hele året. Spildevand er relevant. Og så fra det åbne land, jamen der er det brinkerosion er en af de største fosforkilder. Dræn, lavbund og så det der overfladisk tab fra marker. Og så når vi ikke mere, tror jeg. Og så marine virkemidler, der nævnte jeg bare noget, det er jeg sikker på, at Karen vil fortælle lidt om. Det har hun skrevet en rapport om. Tusind tak, Flemming. Ja, lige, så er der lige... Lige kort opklarende spørgsmål til Flemming. I må gerne lige sige jeres navn, hvor I kommer fra. Jamen, jeg hedder Carl Aage, jeg kommer fra Fredericia Kommune, og jeg vil gerne høre, hvor mange landbrug er man nødsaget til at nedlægge for at få det fosfor ned? Jamen, altså fosfor er overhovedet ikke det samme problem for landbruget. Altså, man opererer selvfølgelig med fosforlofter, men de hjælper ikke på den umiddelbare tab. Altså tabet af fosfor fra det åbne land, det var lige netop de der ting, jeg nævnte. Så der kan man sagtens styrke marken. Brinkerosion berører brinkerne. Drænene, der kan man rense drænvandet. Lavbundet, der kan man lave afværgeforanstaltninger. Og hvad hedder det? Ikke at tabe muljorden ned i vandløbene, det er bare godt landmandskab. Så det er til at have med at gøre for landmændene. Der er flere spørgsmål. Ja. Du styrer det. Ja, Ib Jensen. Nu ser du det der med at lade være med at udlægge så meget om sommeren, men der går vel et tidsrum fra man gøder til, at det reelt når ude i vandet. Det skal jo gennem en proces ned igennem jorden, så er det måske noget tidligere, man skal sætte ind, eller har man nogen forsøg på det? Jamen altså, hvad hedder det? Og der er det, jorden bliver vigtig, ikke også? Og der er kæmpe forskel på, om det er leret. Fordi hvis den er leret, så har man dræn, og så har man den direkte transportvej. Hvorimod, at hvis man har sandet jord, jamen så har man en helt anderledes langsom transport. Det er sådan nogle ting, man skal ind og kigge på, hvis man ligesom skal finde ud af, om det kan lade sig gøre og satse mere på at reducere om sommeren. Men det kan sagtens være en tricky øvelse, det er der ingen tvivl om. Tak. Vi tager sidste spørgsmål, Torben. Jamen, jeg er så fræk, jeg springer lidt over en helt anden boldgade. Fra kommunernes renseanlæg, der modtager landmændene mod betaling spildevandsslam til fordeling på deres parker. Og der er det cirka 2.400 arlegårde, de må ikke anvende spildevandsslam. De udgør 8% ud af de samlede 30.000 bedrifter.
så er der altså stadigvæk 28.000, som kan modtage spildevandsslam. Det er jo ikke sikkert, at de gør det. Og spildevandsslam, det indeholder medicinrester, miljøfremmede kemi og herunder PFAS. De stoffer, de kan via dræn og overfladevand tilføre små og større vandløb, og så render de så ud i havet og til Lillebælt. Der findes i dag forsøgsmæssigt og også i drift nogle muligheder via polysanlæg at få fjernet både medicinrester, miljøfremmede kemi og herunder PFAS. Og polysen den omdanner spildevandsslammen til biokul, der er fri for ovennævnte skadelige stoffer, og i stedet så bliver det omdannet til et gødningsmiddel med fosfor i, som man også kan bruge på landmændene, og til biokul, og det biokul, det binder CO2, som man så kan binde i jorden. Så kommer vi til spørgsmålet. Hvad er årsagen til, at de 2.400 arlebedrifter ikke må sprede spildevandsslam på markerne? Det var spørgsmålet 1. Dansk Landbrug kan her vise vejen til både bedre miljø og bedre klima, hvis hvilke konkrete planer og tanker er der i dansk landbrug omkring det der? Og arbejder dansk landbrug på at ophøre med at modtage spildevandsslam, sådan at kommunerne tilskyndes til at omdanne miljøskadet spildevandsslam til et nyttigt gødningsmiddel og noget CO2-binding i jorden? Det var et langt spørgsmål. Ja, jamen først og fremmest, så, altså, man kan sige, altså, så kan jeg godt svare, eller jeg kan faktisk ikke rigtig svare på det, altså, fordi det er ikke mit emne. Men jeg kan, og derudover, så kan man sige, så repræsenterer jeg ikke direkte dansk landbrug. Så det er jo den politiske organisation inde i København, der har en holdning, kan man sige. Jeg ved, og, at der arbejdes jo på at lave det her biochar, og hvad hedder det, og det er jo noget, landbruget satser mange penge på, og mange projekter på, altså ligesom at oparbejde det. Men altså, jeg kan ikke rigtig svare på det andet, end jeg tænker da, at spildevandsslam har været et omdiskuteret emne i mange år, og det går da nok den vej, som du antyder, du gerne vil have det til at gå. Det desværre, det er mit svar. Måske kan vi følge op på det bagefter, Torben, ja. Når der er dialog. Men tusind tak til Flemming. Skal vi ikke lige give Flemming hånd? Og så er det Karen Timmermans tur fra DTU Aqua, som vil fortælle. Værsgo, Karen. Nej. Er den tal? Og man kan sige, især i Lillebæltsområdet, der har vi de varierende dybder. Vi har varierende strøm, vi har varierende salt, og det er som grundlag sådan, at variation betyder liv. Så derfor er alle forudsætninger for at få skabt et fuldstændig fantastisk naturområde til stede. Næste. De data, jeg vil præsentere for jer i dag, de stammer fra vandplanerne, vandplansområderne. Det er de blå, I kan se derovre, de blå områder. Og så er der også en del data fra Natur 2000-områderne, også i Lillebæltsregionen, det er de grønne. Og hvis I nu synes, at det her det er da ikke Lillebælt, så er det jo rigtigt. Vi kigger på lidt større skala. Det her det er Lillebæltsregionen eller Lillebæltsområdet, for tingene hænger jo lidt sammen, og det er svært at se på et lidt for lille område, når vi snakker vand. Så derfor har vi tilladt os at brede os lidt ud. Der er også en række andre datakilder, blandt andet fra ICES-overvågningen. De har fiskedata, nøglefiskerprogrammet, som har kystbestande af fisk. Og så presfaktordata, som kommer fra Miljøstyrelsen, Aarhus Universitet og DTU Aqua. Ja. Når vi snakker om miljøtilstand i Lillebælt og sådan set i alle danske vandområder, så snakker vi som regel om det i relation til vandrammedirektivet. Og der bliver det målt på tre indikatorer, og det er klofyld, ålegræs og mængden og diversiteten af bunddyrene. Og det er dem, jeg lige vil hurtigt præsentere for jer, hvordan det ser ud i Lillebæltsområdet. Farverne her angiver miljøtilstanden. Og det er sådan, at i henhold til vandrammedirektivet, så skal miljøtilstanden være mindst god. Og i det her kort, der svarer det til enten grøn eller blå. Og som I kan se, er der ikke ret meget af det, der er grønt eller blåt.
Så man, i hvert fald mål på de her indikatorer, der er der udfordringer i Lillebæltsområdet. Det her det er bare et eksempel på udviklingen for ålegræs i Vejle Fjord. Det her det er Inderfjorden og 2000. Der havde vi en ålegræsdybdegrænse på lige godt 2 meter. Det svarer til ikke en særlig god tilstand. Vi skal altså helt herop for at nå den gode tilstand. Og der er stort set ikke sket ret meget i Vejle Inderfjord. I Yderfjorden, som er derovre, der er ålegræsdybdegrænsen lidt dybere. Den er omkring godt 2,5 meter, 3 meter måske. Og der er sådan set heller ikke sket særlig meget siden år 2000. Og hvis der er sket noget, så er det faktisk gået en lille smule tilbage. Så har vi også kigget på andre parametre ud over de klassiske marineøkologiske. Vi har kigget på fisk og fugle og havpattedyr, og jeg vil ikke gå igennem samtlige af arterne, bare udvælge de mest karakteristiske. Det her det er torsken, en af de fuldstændig ikoniske arter i de indre danske farvand, og som ved Gud ikke har det godt. Det her det er den samlede bestand af vestlig østersøtorsk. Den er drættet ned og er nu under den kritiske grænse, og derfor er der fuldstændig stop for fisk af fangst af torsk. Og Lillebælt, i Lillebælt, der afspejler den udvikling så også. Der er bestanden af torsk også gået tilbage. Hvis vi kigger på fuglene, igen må man så fremhæve Lillebæltsregionen. Den er altså også globalt kendt for at være et godt fugleområde. Og derfor er fuglefolk interesseret i, hvordan det går med populationerne lige præcis i Lillebælt. For sangsvane og for æderfugl og bjergand har vi et særligt ansvar. Der har vi faktisk i Danmark en stor del af den europæiske, det der hedder flyaway-population. Så derfor er de særlig vigtige. Sangsvanen er gået tilbage i udvikling. De andre to fluktuerer så meget, at der ikke rigtig er en trend i dem. Men man kan i hvert fald ikke sige, at det går fremad for dem. Den sidste er så marsvinene, og der kommer vi så til en af succeshistorierne, fordi når man kigger på den samlede bælthavspopulation, som altså er noget større end det, der findes i Lillebælt, så er udviklingen stabil. Men i de Natura 2000-områder, der faktisk er i Lillebæltsregionen, altså det Natura 2000-område, der ligger i selve Lillebælt, og så det, der ligger nede ved Flensborg Fjord, der er bestanden faktisk stigende. Så har jeg også lige medtaget den kemiske tilstand, fordi kemi er så meget op i vælten. Den kemiske tilstand er selvfølgelig væsentlig, også i vandrammedirektivet, men den er ikke decideret relateret til det, vi kender som den økologiske tilstand, eller betydningen for liv, eller fugle, eller arter. Men derfor er den selvfølgelig vigtig, fordi de stoffer, man måler efter, er giftige. Rød her betyder, at vi ikke har god kemisk tilstand, og blå betyder, at det har vi. Og i store dele af Lillebæltsområdet, der er der altså ikke god kemisk tilstand. Det skyldes primært tungmetaller, bly og cadmium, eller de organiske forbindelser som antracen. Der er ikke PFAS med i det her. Hvad er det så for nogle presfaktorer, vi har i Lillebæltsområdet? Som Flemming var inde på, så er eutrofiering jo den helt store synder, når det kommer til den økologiske tilstand og iltsvind og den slags ting. Udledningerne af næringsstoffer, hvor de så end kommer fra, de giver årsag til de klassiske eutrofieringssignaler, som vi også kan se i Lillebælt. Det er algeopblomstringer, iltsvind, udfordringer med ålgræsset, udfordringer med makroalgerne og forringet sigtdybde. Hvor meget skal vi så reducere kvælstofudledningerne for at opnå den her gode økologiske tilstand? Det har vi så regnet på, jeg tror nærmest i en dekade. Vi har udgivet et hav af rapporter. Og hovedresultatet, det kommer nu. Det kan I se der for Lillebælt. Der skal reduceres relativt meget. Og med relativt meget, så er det mere end 50%, og som Flemming viste i snævringen, er det en stor andel, og jeg husker ikke tallet som så højt, som du viste, men det er meget, der skal reduceres i hele Lillebælt. Der er også enkelte områder, hvor der slet ikke skal reduceres, og det kommer vi lige tilbage til. De her reduktionsbehov, de er beregnet under forudsætning af,
at de andre lande også reducerer det, de nu har lovet i henhold til deres vandplaner og i henhold til Østersøhandelplanerne. Og at den atmosfæriske deposition, som jo også påvirker vandområderne i Lillebælt, at den også bliver reduceret. Yes. Så snakker vi stort set altid kun om kvælstof, og man kan med rette stille sig det spørgsmål, hvad så med fosfor? Og det har vi regnet på, og man kan sige, at i Lillebæltsområdet er der stort set ingen effekt af at reducere fosfor. Der er en lille effekt her i snævringen. Det blå betyder, at vi kan simpelthen nærmest ikke se det på klofylindikatoren og på ålegræsindikatoren, at der bliver reduceret fosfor. De røde områder, som vi kan se herover, for eksempel, der kan man sige, at der har en reduktion af fosfor næsten lige så stor betydning i procent som en reduktion i kvælstof. Så der kan man begynde at snakke om det. Men i Lillebæltsområdet vil vi stort set ikke forvente en målbar effekt af fosforreduktioner på miljøtilstanden. Yes. Hvor kommer næringsstofferne, og eller i det her tilfælde primært kvælstoffet, så fra? Det kommer, ja, som Flemming også sagde, fra ferskvandskilderne. Det er så primært fra danske ferskvandskilder, undtagen når vi er i Flensborg Fjord. Ellers via havstrømmene, det vil sige, de oprindeligt kommer fra Danmark eller fra de nabolandene omkring os, så kommer de fra atmosfæren, hvor de simpelthen deponeres direkte på havoverfladen, eller også fra sedimenterne, hvor de kan komme op i det, man kalder intern belastning, som så er en refleksion af det andet. Det vil sige, det er ikke en uafhængig kilde. Men alle de her kilder er inkluderet i de modelredskaber, som vi bruger til at beregne indsatsbehov. Og for det er super svært, som Flemming også siger, det er super svært at ligesom illustrere, hvad er det så for noget kvælstof, der har betydning for miljøtilstanden lige præcis i Lillebælt. Og som Flemming også sagde, så er det et gennemstrømsområde. Man må også bare sige, algerne reagerer på koncentrationer, ikke på hvor meget kvælstof, der strømmer igennem. Det er koncentrationer, de er interesseret i. Hvis vi ser det her er et billede af kvælstofkoncentrationer om vinteren, hvor det altså kan betragtes som konservativt, fordi algerne ikke spiser det. Men der kan man i hvert fald få et indtryk af kvælstofkoncentrationer i danske farvande. Og det man kan se, det er, der er altså relativt høje koncentrationer omkring Danmark. Det vil sige, at de høje kilder, de er for dansk land, det kan godt være, at de bliver fortyndet af det vand, der kommer strømmende fra Østersøen, og at der kommer meget kvælstof, når man ganger vandmængden på. Men det vand, det bruges langt hen ad vejen til at fortynde de danske kilder med. Man kan se, hvis du lige går ind tilbage, det er meget illustrativt heroppe at se det på Odense Fjord, hvor man virkelig kan se det. Man kan også se de høje koncentrationer i inderfjordene om vinteren. Jeg vil ikke gå i dybden med den her, Flemming har været lidt inde på det. Kildeopsplitningen fra det danske ferskvandsbidrag, det kan man se i den seneste Novana-rapport for eksempel. I Lillebæltsområdet, der er det hovedsageligt de diffuse kilder, der har bidrager til kvælstofudledningen. De punktkilderne, som man kalder det, de fylder ikke så meget, undtagen måske lige her i, jeg tror det er Vejle. Men ellers så er punktkilderne på årsplan i hvert fald ikke synderlig betydende. Så har vi også kigget på, hvad så med udenlandske kilder til kvælstof i danske farvande og også omkring Lillebæltsområderne. Og det vi har testet, det er, at de andre lande, de reducerer det, de har lovet, de vil reducere. Det vil sige, de skal også overholde vandrammedirektivet, og de skal også overholde Østersøhandleplanerne. Og for vores nabo i Tyskland har det faktisk relativt store konsekvenser. De skal reducere omkring 30% af deres kvælstofudledninger. Og det har betydning for danske farvande, hvis du viser den næste. Den her graf, den viser med blå målbelastningen i forskellige vandområder omkring Lillebælt. Den blå viser målbelastningen, når de andre lande reducerer det, de har lovet. Og den røde viser målbelastning i de situationer, hvor de andre lande fortsætter, som de gør i dag. Og det man kan se, det er, at i alle tilfælde falder den danske målbelastning, det vil sige, indsatsbehovet vil stige.
hvis ikke de andre lande gør det, de har lovet at gøre. Jeg kan sige, at vandområde 10, 13 og 14, det er Flensborg Fjord. Og der kan man se, at særligt de tyske bidrag betyder altså, at vi kan have en væsentlig højere målbelastning i danske farvande, sammenlignet med, hvis tyskerne fortsætter, som de gør i dag. Så hvis vi skal have god økologisk tilstand i de vandområder, der ligger tæt på, på Tyskland især, så skal vi altså få tyskerne til også at gøre det, de har lovet. Der er også andre presfaktorer end næringsstoffer. Tænk, at jeg skulle sige det. Men det er der faktisk. Der er fiskeri med bundslæbende redskaber i Lillebælt. Der er iltsvind, som selvfølgelig også er eutroferingsbetinget, men det påvirker dog store arealer af bunden. Der er klapning og råstofindvinding i Lillebæltsområdet. Alle de her presfaktorer, de påvirker også især de bundnære habitater, bunddyrene og bundplanterne. Viden om de her presfaktorer, den er til stede. Vi har sådan set rigtig godt greb om, hvor er presfaktorerne henne, og hvad er omfanget af dem. Vi har ikke kvantificeret natureffekterne af det for Lillebæltsområdet. Så er der også andre presfaktorer. Der er det historiske stenfiskeri, som har fjernet rigtig vigtige levesteder for alle de arter, som kræver et hårdt substrat. Og så er der invasive arter. Invasive arter lyder super farligt. Det vil jeg ikke vurdere, det er i Lillebæltsområdet. Så havde vi sgu hørt om det. Vi har hørt om det i Limfjorden. Der er det muligvis et begyndende problem. Vi har ikke hørt om det fra Lillebælt. Men de er her. Altså, de er dokumenteret. Men det ser ikke ud, som om de får lov til at blive dominerende. Der er et meget lille vidensgrundlag om, hvor de her invasive arter er henne, og hvad deres omfang er. Så er der den globale opvarmning. Den kommer selvfølgelig også bullerne. Den øger presset af de andre presfaktorer, særligt eutrofieringen. Iltsvindet vil blive værre. Men det allerfarligste, hvis I spørger mig med den globale opvarmning, det er, hvad katten mennesket gør som respons på det. Fordi hvis vi begynder at bygge diger, så forsvinder kystzonen. Så det skal man i hvert fald tænke over, hvad er det for en respons, vi mennesker laver til den globale opvarmning. Miljøfarlige stoffer, de er ikke en direkte presfaktor for havnaturen som sådan. Men det er godt nok noget, man skal holde øje med. Så er der naturlige prædatorer. Måske har I hørt om skarvproblematikken, sælproblematikken, marsvineproblematikken. For en marinbiolog er det svært at se, at rovdyr og byttedyr forhold kan kaldes en presfaktor, men rovdyr kan selvfølgelig påvirke byttedyrspopulationerne. Det eneste rovdyr eller predator, der kan udrydde bestanden af byttedyr, det er mennesket. Det kan naturlige rovdyr altså ikke. Så det vil aldrig et rovdyr kan aldrig udrydde et byttedyr, men det kan godt påvirke bestanden. Hvad er det så for nogle virkemidler, man kan tage i brug, som kan bidrage til, at vi får et bedre havmiljø og en bedre havnatur i Lillebæltsområdet? Som Flemming også var inde på, så skal man tage hånd om næringsstofudledningerne. Og man skal tage hånd om næringsstofudledningerne fra dansk land, og man skal have gang i tyskerne og sige, at nu må de stramme sig ind. Og de virkemidler, der skal bruges til det, de ligger primært på land, som Flemming også sagde. Det er gødningsnormer, det er vådområder, det er minivådområder. Alt, hvad man kan få i gang af det, det har jeg ikke forstand på. Det, jeg kan sige, det er, at den viden, vi har nu om, hvad der kræves, altså hvor meget skal vi reducere, den er til stede. Det nytter ikke noget. Miljøet får det ikke bedre, at vi regner i 10 år igen. Altså, vi har den viden, der skal til, og vi har også viden om de virkemidler, der skal til på land. Så nu skal der implementeres. Og det er sådan, som jeg ser det, der det halter, hvis vi skal have et bedre havmiljø. Man kan sige, at næringsstofreduktionerne det vil ofte være en forudsætning for, at alle de andre virkemidler, vi kan tænke på, de kommer til at virke ordentligt. Og som Flemming også viste, så er der altså ikke sket ret meget med udledningerne de sidste
mange år. Det vi også har gang i, det er etablering af ålegræs, og det har I jo også gang i her i Lillebæltsområdet. Der er masser af forsøg i gang med det. Og ålegræs er bare en helt central plante, så den kan ikke undervurderes i kystmiljøer. Og også den, ligesom vores lavvandede fjorde, så er ålegræs den fauna, der er knyttet til ålegræsset, helt unik, også for danske farvande. Den skal vi passe på. Der er en række økosystemtjenester, og det kender I sikkert godt. Yes. Etablering af stenrev, super godt for alle de her hårbundsarter, som har mistet deres levesteder. Og det har I jo også gang i Lillebæltsområdet. Det er også bare at komme i gang med det. Yes. Den næste. Biogene rev har lidt den samme funktion som ålegræs. Altså de skaber levesteder for en lang række andre organismer. Så muslingerev, og som man kalder biogene rev, kan man også med fordel anlægge som naturgenopretning. Fiskebørnehaverne, som jeg kunne forstå, I allerede har gang i. Jeg er rigtig glad for, at der også kommer noget dataopsamling, fordi det har vi manglet. Når man skal rådgive om det, så ved man faktisk ikke, om det virker, for vi har ikke noget data. Så jeg er super glad for, at I har sat gang i nogle gode eksperimenter, så vi kan få noget anvendeligt data, så vi også kan målrette det lidt i fremtiden. Beskyttede områder. Man kunne også beskytte mod trålfiskeri, eller beskytte mod garn og alt det der, som har bifangst af fugle og marsvin. Dyrkning af muslinger og tang i vandsøjlen, det er ikke decideret naturgenopretningstiltag, fordi det har ikke ret meget med natur at gøre. Men det har en række effekter, som kan bruges til at forbedre især miljøkvaliteten i vandet. Muslingerne suger alger op og giver forbedret sigtdybde omkring anlæggene, og tangen kan opsuge kvælstof og fosfor. Så konklusionen er, havnaturen og havmiljøet i Lillebælt, det er stadigvæk presset. Og man kan sige, at hele Sweden af presfaktorer er til stede. Heldigvis så er der rigtig meget viden omkring Lillebælt. Der er et kæmpe potentiale, og der er gode muligheder for at forbedre tilstanden. For eksempel det er et krav, næringsstofreduktioner, reduktion af den fysiske forstyrrelse, klapning, trålfiskeri osv., og så have gang i det her marine naturgenopretning og de marine virkemidler, som kan bidrage til, at vi får sat gang i den gode cyklus i Lillebælt. Tak for det. Tusind tak, Karen. Og nu er det altså tid til også, at Flemming kommer herop, og så tid til, at I her i salen stiller nogle spørgsmål. Og så må de jo skiftes til at tage pinden og slå hinanden, eller jer med. Vi tager hernede først. Vil du sige dit navn? Henning Karlby. Jeg bor herude ved Boringvig, og har set jeres sten, der bliver lagt ud. Og det, der undrer mig mest, det er, hvorfor man ikke forbyder, at det, der hedder 234, der ser vi muslingetrålerne ligge og skrabe bunden og ødelægge det, I snakker om med ålegræs. Nede på stranden i Boringvig, der ligger et tykt lag hver forår af ålegræs dødt, som er slæbt fri derud. Altså den muslingefangst, den fatter jeg ikke. Og op i Bogen, så der ligger tre store tråler, der kommer helt op fra Nordjylland og ned og skraber muslinger i området foran Lillebælt. Det synes jeg, burde forbydes. Ja, har I nogle kommentarer? Ja, altså man kan sige, muslingeskraber må ikke være i ålegræsbede. Så det vil være decideret ulovligt. Men når det så er sagt, så har de en stor påvirkning på bunden. Det må man bare sige. Og om det skal forbydes eller ej, er jo en politisk beslutning. Ja, og der kan jeg i hvert fald supplere med, at det er jo noget, Folketinget skal beslutte, og der har jo været en trålbekendtgørelse i høring for Lillebælt. Der var Boringvig ikke med i den udpegning, første udpegning. Så vi må gå til folketingspolitikerne med de holdninger, man nu har til det. Så vi er spændte på at se, hvad den nye regering ligesom kommer med her på trålbekendtgørelsen. Mm-hmm.
Ja, det er Karl Ove igen fra Fredericia. Det er igen det her udledning for landbruget. Nu kan jeg se, at du skyder meget på landbruget, men de andre tal, det viste, at der var cirka 2% forskel på et almindeligt drevet landbrug og et biodynamisk landbrug. Så det vil sige, at biodynamisk, der bruger man jo altså ikke alle de kvælstoffer at sprede ud på jorden, så det er begrænset, hvad man kan få ud af det, synes jeg. Når jeg ser de der tal, som bliver lagt på bordet, og du så siger, at de skal reduceres væsentligt, hvor er det væsentlige henne? Er det, at landbruget skal væk, for at man kan reducere det? Fordi jeg kan ikke se andre muligheder. Jamen, er der lyd på her? Ja. Nej, men altså, det er jo en af udfordringerne, ikke? Det er jo, at vi ligesom, som grafer vi begge to viste, at vi har reduceret, og så er vi ligesom gået i stå, fordi at som de der tal viser, så er vi ligesom nede på et niveau, der er relativt lavt, altså i den måde, vi dyrker marken på, og egentlig ikke så langt fra det, man gjorde over 1900, da man havde ålegræs ud over det hele, og alle, hvad skal man sige, og man bruger det som reference. Og det, der er en pågående diskussion om, det er jo så, hvad er det, der egentlig forklarer, at man kunne have det ålegræs, og så samtidig have lige så meget landbrug, som man har i dag med egentlig ikke så stor forskel. Og noget af det, det er jo så landskabet. Altså det er jo det her med, at der var mange flere vådområder, der var færre dræn, og så var, skal man sige, er vejret så også imod os, at det regner mere. Så der, selvom koncentrationen er den samme, hvor man dyrker jorden, ikke sådan nogenlunde den samme, så udledes der mere, altså fordi det regner mere. Og det er en af de der faktorer. Og så er det vel også en af faktorerne, at man kan sige, det udledningerne skalerer ret pænt med gødningsmængderne. Og der har, man har fået lov til at få mere gødning, så derfor skal der også samles mere op. Så virkemidlerne virker jo sådan set. Gødningsmængderne har også bare steget siden, hvornår var det, 16? Ja, men altså, det er så lidt, så man kan jo ikke rigtig se det i målingerne, men det store spørgsmål, du kommer med, det er så, jamen, hvordan kommer vi videre, ikke også? Fordi nu er vi ligesom endt her, ikke også? Altså en ringe tilstand, og man har gjort en hel masse op på marken, og noget af det, som jeg mener skal i spil, det er selvom Karen viser det her med, at fosfor ikke betyder så meget, men det er lidt, det mener jeg, det er lidt måden, man regner på, fordi jeg mener fosfor, altså jeg kan vise det alene med data, med de røde og grønne farver, kan jeg vise, at fosfor er vigtig i foråret, og hvad hedder det, så jeg mener ikke, at man skal overse fosfor. Og den anden ting, som jeg mener er virkelig vigtig, det er det her med, hvornår på året udleder vi noget. Altså, der var jo et stort forsøg, et meget uheldigt forsøg, som I alle sammen kender. Det var der røg en større balje gødning, direkte ud i Lillebælt. Og hvad hedder det, det vi egentlig kiggede på, det, da vi forsøgte at kigge på data, det var, jamen vi må da kunne have set en kæmpe effekt af det. Men det kan vi ikke, fordi at det skyllede så hurtigt ud. Og det var i februar, det var lige i algevækstsæsonen. Og alligevel, altså det er jo selvfølgelig omstændighederne, hvis det havde været blik stille, så havde vandet måske stået stille, så havde vi set en effekt. Ja, det kan selvfølgelig have haft en meget toksik effekt, ligesom når man hælder gylde ud i vandløb. Men ja, og det er der ingen tvivl om, men hvad hedder det, det illustrerer også bare, hvor hurtigt at vandet løber væk. Så det der med, altså den fælde, vi ikke skal komme i, det er, at man reducerer en masse om efteråret, om vinteren, og så man tror, man redder vandmiljøet, i Lillebælt, for det gør man ikke. Så der er et eller andet med årstid, vi skal have fat i. Det er jeg helt overbevist om. Hvad med det med fosfor, Karen? Har du en kommentar til det? At det er jo rigtigt, at fosfor er begrænsende om foråret. Man kan bare sige, det begrænser ikke algerne så meget, for de har rigtig meget. Så det er en relativt kort periode. Så spørgsmålet er, hvor meget mere man kan få. Det, jeg viste billeder af, det er sommerklofyl-koncentrationen, som er det, man bruger til at fastsætte miljøtilstand. Det har vi snakket om mange gange, ja. Og det er fordi sommerklofyl-koncentrationen, det er EU-standard, det er maj til september, og så skærer man lige foråret væk. Og what to do? Altså, der tænker jeg bare, at vi bliver nødt til at kigge på det som et økosystem. Og hvis der er en kraftig algevækst om foråret, så risikerer man, at ålegræsset bliver dynget til i alger, og så dør det. Mm.
Så fosfor er vigtigt. Jeg har tre i kø, men du har en, der lige er til den her. Så hvis vi lige kan tage den med. Ja, jamen noget af det, som jeg egentlig har tænkt lidt over, det er i forhold til, at vi jo begyndt at bygge ekstremt meget kystnært hele vejen rundt i Lillebæltsregionen. Og kystnære områder, det er jo sjovt nok næsten altid nogen, som der egentlig er lavt liggende deromkring. Fordi vi er så kloge, så skal vi jo have drænet alle de der steder der, fordi vi bliver nødt til at have noget havejord, som er veldrænet. Og eftersom at der har været marker tidligere i de områder, jeg kan jo decideret se om sommeren, selv når det er tørkeramt, at, her, at det, der simpelthen løber vand ud hele vejen langs Fredericia i Asø-området, når man går langs kysten. Alle de dræn, der er. Så der er meget vand, der kommer igennem inden fra de steder der af. Det er, man kan ikke kun sige, at det måske er noget landbrugsjord, som der er nu. Men det kan også godt være tidligere. Skal jeg kommentere det? Har du altså, en kommentar? Ja. Jamen altså, man kan sige, at hvis vi nu antager, at husejerne de lader være med at gøde deres haver og dyrke løg, for det er virkelig noget, der giver udvaskning, så vil i hvert fald kvælstofudvaskningen, den vil... Når det kommer via dræn, det vil i løbet af et par sæsoner, så vil det aftage ganske betragteligt. Så selvom der løber vand, er der måske ikke så mange næringsstoffer i. Så det bliver man selvfølgelig nødt til at måle. Så hvis ikke der dyrkes noget, så kan der godt løbe vand, uden der er næringsstoffer. Ja. Ja, jamen det er jo... Der er jo overløb fra spildevand, så snakker vi næringsstoffer og vores eget gode næringsstof. Ja, overløb spildevand og overløb spildevand, det er en vigtig indsats, vi også skal sætte i gang. Vi går videre med til Ib. Nu har jeg fisket hele mit liv nede i Lillebælt, og jeg kan huske lige så tydeligt op igennem 80'erne, der kunne vi tage ud og fange torsk, skrubber, alverdens fisk, og der var også ål. Jeg tænker vel egentlig, vi havde superfrost og alle mulige andre, der ledte en forfærdelig masse ting ud i vores vand. Der var masser af fisk. Nu i dag, der er det faktisk fiskene forsvundet lidt i takt med, at skarven er kommet ind. Der er kommet en stor predation fra marsvin og fra sæler også. Og det er derfor, jeg godt kunne tænke mig, at man fik lavet en undersøgelse på, hvor stor prædationen egentlig er på vores fiskebestand. For med et løsligt tal, meget lavt sat, så vil marsvin og sæler, de vil fortære omkring 20 tons fiskeyngel omkring Lillebælt om ugen. Og hvor meget kan det levere af fiskeyngel? Og så har vi så Niels Jebsen fra DTU Aqua, som fortæller mig, at de udsætninger, man har lavet, som har været chippet, der kan man se, at det første år på udsætningerne, der er 80% af det, der er sat ud, det er et af skarven. Så altså, der er jo sket en katastrofal stigning af både skarv, sæl og marsvin. Jeg ved godt, det er ikke fordi, at vi skal reducere marsvin eller noget, men det kunne være meget interessant og få lavet nogle undersøgelser af, hvor meget bliver der egentlig spist af de her predatorer. Og så kunne jeg godt tænke mig, altså, når vi går helt tilbage til 80'erne, der må ligge noget data dengang fra amterne, og sådan noget også med, hvordan vandmiljøet var. Fordi jeg tænker da ikke, at det har været så meget bedre i 80'erne, at hvordan kunne det så være, at vi kunne fange alle de fisk dengang? Det undrer mig. Det er et af de helt store mysterier om, hvad der er sket med især de kystnære fisk. det er det. og der er mange bud. Og man kan sige, jeg tror heller ikke, Niels Jebsen han vil sige, at sæl og skarv kan udrydde fiskebestanden, som har det godt. Ja. Når fiskebestandene i forvejen er lave, siger han, så kan de måske gøre en forskel. Men vi har ikke haft sunde fiskebestanden i Danmark i dekader. I dekader lang tid. Ja. Ja, det er også nogle måneder siden. Jeg er sikker på, at det også var marsvin og skarv i 80'erne. Vi går videre med næste spørgsmål. Ja, Sig Myskens, jeg bor i Kolding. I landbruget er man begyndt at bruge nitrifikationshæmmer. Tilsat gyllen, er der lavet forsøg
i forhold til at skubbe den her udvaskning af kvælstof, hvordan det påvirker? Ved du noget om det? Ja, men altså, jeg ved faktisk ikke så meget om det andet, end at det skulle reducere udvaskningen, og så er det jo bare med at komme i gang, kan man sige. Og det er da noget, der bliver snakket meget om i landbruget, så det tænker jeg er en af de nye ting, der kommer ind og kan hjælpe lidt på det. Ja. Jeg hedder Poul Clausen, der bor nede på Vejle Buffet. Jeg ved, at det blå skib op for Hirtshals akvariet deroppe, de har ligget og taget mange til prøveslæb hernede, og jeg ved, at de gør i andre steder. Hvornår har I haft nogle resultater derfra? Fordi der ligger jo resultater på, hvad der er af fiskere i Lillebælt, for der er jo ikke fiskere. Der er jo nogle hummer, der er nogle rejer, der er... Og der er, ligesom, der er jo ikke noget af alt det andet, som vi vil gerne have. Vi vil gerne vil sælge nogen til turister, men der er sgu ikke noget fisk efter. Jeg synes, man skulle tage og... De ligger jo og sejler rundt på statens regning, så tag der og få nogle tal hjem derfra. Og efter det, fra Ristis, som der var inde på før, vi har jo ikke haft fisk siden det lort, det år, det røg i vandet. Så der må jo være en eller anden mening med det, de har lavet, så det, der er tilbage, der ikke er kommet i balance endnu. Så vi er jo meget dårlige stille hele vejen igennem. Tak skal du have, Poul. Det blå skib, er det det DTU Aquaskib? Ja, det vil jeg næsten tro, det er. Har du været ude at sejle med det, Karen? Nej, jeg har kun været ombord på det. Man kan sige, at der foregår fiskeri i Lillebæltsområdet, altså hvad kan man sige, forskningsfiskeri, både med ICES og sådan set også med det her nøglefiskerprogram, som består af frivillige fritidsfiskere, der samler data ind. Og de bliver analyseret, og jeg synes faktisk, det er en god idé, hvis man også kunne få dem frem på en, hvad kan man sige, let tilgængelig måde, så man kan se det. Mange af dem kan man heldigvis følge udviklingen i, fordi der har man data tilbage i tiden. Jeg tror ikke tilbage til 1980'erne, men i hvert fald nok til omkring år 2000. Tak. Ja, Henning Karlby. Når de fisk, I har mærket nede i Varbjerg, der må I jo kunne se, hvor mange af dem, der kommer op og flyver med skarvene. Er der må være nogle af de der chips, hvor længe varer de? Kan I se, når der bliver flyvefisk lige pludselig? Det, man faktisk kan se, det er, jeg tror ikke, man kan spore dem i luften. Men man kan faktisk finde dem i ret store mængder i skarvkolonierne. Og det er jo en rigtig god indikation af, at så er de nok blevet spist. De er nok ikke selv gået derhen i hvert fald. Ja, Bent. Jeg tænker på, at når I nu sammenligner kvælstof- og fosforudledning i 1900 og så nu, har I så taget med i overvejelserne, at der er mange flere mennesker og mange flere husdyr nu? Jamen altså nu er den undersøgelse, det er jo blandt andet Aarhus Universitet, men en hel række andre universiteter, og de har lavet et fantastisk stykke arbejde. I forhold til, hvor mange husdyr der var, så var der faktisk lige så mange, altså meget overraskende for de fleste, lige så mange husdyr dengang. Det var bare heste og køer, og der var lige så udbredt landbrug. Man dyrkede selvfølgelig fuldstændig anderledes. Man havde ingen gyllebeholder, så man kørte også husdyrgødning ud om efteråret, og så lavede man det, der hedder sortjordspløjning, fordi man skulle bekæmpe ukrudt. Så man nogle år så pløjede man sin mark 4 gange om året. Og enhver, der har arbejdet lidt med landbrug, ved, at når man roder med jorden, så giver det udvaskning. Så der var nogle ting ved den måde, man dyrkede landbrug på, de tal, man finder. Og i forhold til befolkningen, så har man kigget meget ind i det der, en af dine kollegaer på DTU har kigget ind i alt det der spildevand, og fandt en blandt andet beskrivelse af Køge Bugt, som var meget brun på det tidspunkt. Så også dengang, så udledte man spildevand, selvom man ikke så mange mennesker. Så der er kigget, det er meget detaljeret, den kan jo findes, det er godt, den er godt nok på engelsk. Ja. Det er Morten Knudsen. Jeg tænkte på det der med nitrater. Jeg har arbejdet som planlægningskonsulent i 35 år. Vi har arbejdet med de der miljøplaner, og det har været meget langsommeligt
og voldsom omgang, men vi synes også, der er nået utrolig mange ting, og jeg synes, man kunne se på kurven, at man fik noget ud af alle de der tiltag, man gjorde de fleste steder. Men vi andre tænker også samtidig på, om for eksempel renseanlæggenes, at de har et niveau, de er nået til nu med hensyn til rensning, om det i virkeligheden kunne gøres bedre. Nu tænker jeg på, hvis man sænker det til det halve, og så du nævnte tidens løse ord, det er jo kemi over det hele, det er jo PFAS, og så er det ikke dårlig kemisk tilstand, eller dårlig kemisk tilstand. Det kunne da godt være, at der var noget, man skulle have taget fat i der, for ellers bliver det jo kemi, vi kommer til at snakke om 5 år, og kun kemi. For vi har jo ikke undersøgt alle de ting, der er kemisk karakter. Vi ved alt om nitrat, vi ved alt om P, men hvad med kemi, om hvordan det vil påvirke os? Der er meget, meget mere end de to ting i vores liv. Ja. Med hensyn til renseanlæggene, om det kan batte noget, om de kan blive opgraderet, så er der faktisk et forskningsprojekt i gang, hvor man undersøger, at jeg tror nærmest det er alle danske rensningsanlæg, for at se, hvad der skal til for at hæve dem et rensningstrin. Der er åbenbart 4 rensningstrin, og danske rensningsanlæg er ikke på rensningstrin 4 endnu. Så derfor så ser man på, hvad vil det koste, og hvad vil det give, hvis man hæver rensningsanlæggene med et trin. Med hensyn til de kemiske stoffer, der ved jeg simpelthen for lidt til at kunne sige, hvad der skal til, for man kan rense spildevand for kemiske stoffer, og hvad det kræver. Men jeg er helt enig i din bekymring om det. Vi har lavet en hjemmeside, der hedder Spildevandsdata, hvor at vi udstiller alle de data, der ligger i en statslig database, der hedder PULS-databasen. Så har vi bare taget alle de data og så vist dem. Så ved at zoome ind og ud, så kan man trykke og få oplysninger om spildevandsanlæggene, hvor godt de renser og fosfor og kvælstof osv. Så det er bare en udstilling af data, og der kan jeg sige, at der er stor forskel på, hvordan man arbejder med spildevandsrensning rundt omkring i landet. Vi er ved at nå til sidst her, og jeg har i hvert fald 2 herover, jeg skal have med her, og så kan det være, at vi når derover. Jeg har Torben her først. Ja, hej. Jeg havde egentlig forberedt nogle spørgsmål til Karin, men du har besvaret det hele på forhånd, så de er glædet ud. Men vi er jo i den lykkelige situation, der sidder 3 politikere her, der har ansvar for vores natur i området. Og dem kunne jeg da godt tænke mig at bringe på banen for ligesom at lave lidt hop. I har været på hele tiden omkring kvælstof, fosfor og den problematikker. Det er jo i og sig fuldstændig opløst. Vi mangler politisk handling fra Christiansborg i forhold til de ting. Og til jer vil jeg spørge, I kender det jo godt i forvejen, men i Odsager Kommune, der etablerer sådan et pyrolyseanlæg, der omdanner spildevandsslam til biokul og indeholder nyttige fosforgødning og laver en CO2-binding i jorden, så det fjernes fra atmosfæren. Så er mit spørgsmål, hvad er de konkrete planer i de 3 naturpark Lillebælt-kommuner for at få deres spildevandsselskaber til at indføre denne eller lignende teknologier? Og det andet det er, hvis der ikke er konkrete planer, hvad er så årsagen egentlig til det? I er jo 10 kommuner omkring Lillebælt. I kunne i princippet jo godt sige, at I slår pjalterne sammen for at finde ud af et eller andet, ikke? Og dele omkostningerne, fordi der er ingen, der vil tage omkostningerne. Hvis nu er 10 om en mindre ting, så kan I komme videre og så fordele nogle erfaringer. Og I er så kommet i gang, for det er altså rent faktisk et problem, at det, der bliver let ud på markerne, det er via dræn og overfladevand, løber til vandløbet. Og det kan ikke passe, at man bare kan smide alle de medicinrester, der ryger ud via folks toiletter, urenset ud i vores vandmiljø. Det virker helt forkert. Jamen, det er virkelig et godt spørgsmål, kan man sige, ikke? Fordi det er noget, vi er meget optaget af. I hvert fald i Fredericia med Fredericia Spildevand, vi er i gang med, sammen med CrossFit, i gang med at lave et undersøgelse med Aarhus Universitet også. Et demonstrationsanlæg, hvor man kan simpelthen trække noget bioolie ud af det. Og så man kan reducere slam, der også PFAS i det. Vi er meget optaget af det. Vi har ikke så meget landbrugsjord i Fredericia, faktisk. Det er faktisk mere spildevand. Det er alt andet, vi gør. Vi har, tror jeg, 3% landbrugsjord. Det er ikke derfor, største problem er i Fredericia. Men sammen med alle de andre kommuner, det er også det, der også hører man til. Det er ikke kun os, der kan gøre noget. Slet ikke som vi ligger. Det er faktisk hele Danmark. Så vi har altså en udfordring i at få fat i vores nationale politikere. Men vi kan gøre en forskel. Jeg er også til en konference i WHO omkring Sundeby og så videre. De siger, at kommunerne kan gøre en forskel ved at stille sig sammen, og det kan vi gøre i Lillebæltskommunerne. Og stille nogle krav. Meget enig. Så spurgte jeg, er der noget omkring demonstrationsanlæg, vi har i
Ja, tusind tak. Vi tager de tre sidste spørgsmål, så takker vi for i dag, for tiden er faktisk gået. Så skal jeg gøre det hurtigt. Tanja Nielsen, jeg bor i Kolding. Karen, du snakkede lidt omkring det her klapning som en af de andre presfaktorer. Der er en del klapning, der finder sted her ved, ja, både ved Lillebælt og ved Vejle Fjord og Trællenæs, som virkelig har store konsekvenser for havmiljøet, og også modvirker alle de initiativer, der blandt andet er lavet i Naturparken. Er der nogle beregninger eller kalkyler på, hvis man fjerner den presfaktor helt, altså laver forbud mod det, hvor meget kan vi så reducere i kvælstof, tungmetaller osv.? Det er der ikke lavet generelt beregninger af, men der er for enkelte projekter, har man lavet beregninger. Så det vil man skulle gå ind og gøre i det konkrete tilfælde, baseret på, hvad er det for noget materiale, man klapper, hvornår gør man det, på hvad for en vanddybde gør man det, og alt sådan noget. Det vil man kunne gøre. Godt. Tak, Marianne Thomsen. Jeg er fra Fredericia. Og det er egentlig bare en kommentar omkring kemi i spildevand, der bliver udledt. Fordi det er en stor bekymring. Nu har jeg siddet med i en bestyrelse, en spildevandsbestyrelse i nogle år, og ved derfra, at man er i Lillebæltsområdet gået sammen, en række spildevandsselskaber, i et projekt, hvor man prøver at få et overblik, eller prøver at begynde at danne sig et overblik over, hvilke kemiske stoffer, der er i det spildevand. Fordi det er biologiske spildevandsrensningsanlæg, og ikke kemiske. Og det vil sige, at man renser ikke for nogle af alle de der kemiske stoffer, som man så bare godt ved, nu er der. Og man forventer jo hundredvis af forskellige stoffer. Så det bliver, det bliver nok et 100-års projekt, men der er i hvert fald gang i det. Ja, det, vi finder dem jo ikke lige, ellers bliver vi ved med at finde nogle nye. Men der er i hvert fald gang i det, og det synes jeg var rigtig vigtigt, for jeg er selv enormt bekymret over, hvad det er, der bliver udledt. Så det var bare en lille kommentar. Godt. Ip, havde du en sidste spørgsmål? Ja, det er måske også lige så meget til jer derovre for kommunen af. Hvad med selve det, alle de dækrester, altså mini-gummirester, der løber med ud for vores kloakker fra veje og sådan noget. Det er jo et kæmpe problem. Jeg har hørt om, hvad her det floder over i USA, hvor at, når laksen når op til det område, hvor det bliver ledt ud, så dør de simpelthen. Der er nogle stoffer i det også. Så det er måske også en lille tikkende bombe, vi har, der venter forude. Så. Og så det aller sidste spørgsmål. Kunne man forestille sig, hvis det blev ligesom i gamle dage, at man fra den ene kyst på Koldingfjord til den anden, og i Vejlefjord havde ålegræs, at det kunne tage det kvælstof og det, der bliver ledt ud? Fordi som det ser ud i øjeblikket, der er det jo bare mudderbunden. Ja. Altså om det har noget med det at gøre også. Altså, hvis man kan få ålegræsset tilbage på nogle lavbundsområder og få stabiliseret sedimenterne, så det er ikke fordi, det vil optage. Det vil optage noget kvælstof, det vil binde noget kvælstof, men det er ikke betydende mængder. Det kan gøre, det er, at det kan forbedre miljøforholdene, det kan gøre vandet klarere, og det kan stabilisere, ja, og det kan stabilisere sedimenterne. Så det vil have en miljøbetydning. Ja. Det er rigtigt. Tusind tak skal I have. Tusind tak til Karen og Flemming. Jeg synes, vi skal give dem en stor hånd. Og så vil Naturparken gerne give dem en gave. Og hvis Thomas, hvis du vil give et marsvin til Karen og et marsvin til Flemming, som I kan tage med hjem og give til nogen. Og så vil Jakob lige runde af. Jamen, jeg har jo så fået fornøjelsen af at runde af, og jeg vil sige tak til Karen og Flemming for jeres spændende oplæg. Og som jeg hørte, så er I jo overordnet enige. Der er måske nogle nuancer, hvor I ikke er så enige. Men I er i hvert fald enige om, at der er en udfordring i Lillebælt. Og det bekræfter jo bare rigtig meget i, hvor vigtigt det her arbejde i Naturparken er. Og vi skal i hvert fald fortsat gøre alt, hvad vi kan lokalt, for at gøre det her bedre. Men samtidig skal vi også presse på nationalt, så vi sammen kan få en bedre balance i Lillebælt. Tusind tak for det store fremmøde. Det var super dejligt at se så mange engagerede mennesker. Og så ses vi jo derude, og i hvert fald så ses vi til næste år til Nyhedsskolen. Tak for i aften.